For mig er billedkunst en form for uendelig mængde af parallelle virkeligheder, hvor man både som kunstner og som beskuer har fuldkommen frihed til at søge og skabe den sammenhæng, man har lyst til, eller som på en eller anden måde mangler. Nogle gange handler det om at lave små lufthuller i virkeligheden, hvor man kan komme op og få lov at trække vejret. Andre gange handler det om at lappe virkeligheden sammen, der hvor den er gået i stykker. Jeg begyndte at opfatte mig selv som billedkunstner, da jeg i en meget ung alder begyndte at have både indre og ydre oplevelser, jeg ikke kunne beskrive med ord. Jeg måtte indse, at ordene svigtede mig, og gjorde, at jeg nogle gange følte mig lukket ude af den virkelighed, jeg troede alle andre levede i. Derfor søgte jeg tilflugt i min hule i kælderen, hvor jeg med musik og maling svævede ind i mit eget univers. I mange år arbejdede jeg fuldkommen intuitivt med billedkunsten. Jeg arbejdede intenst og lidenskabeligt, men jeg havde endnu ikke udviklet en bevidsthed eller et sprog omkring, hvad det var, jeg lavede. Desuden var der heller ikke noget rum, hverken fysisk eller socialt, hvor jeg kunne udfolde mig, ud over kælderrummet. Det betød, at jeg i mange år var alene med min kunst, hvilket er paradoksalt, når jeg i dag forstår, at drivkræfterne bag min kunst er en længsel efter at blive forstået, og en fundamental trang til at kommunikere og komme i kontakt med omverdenen. Jeg ville ønske, at jeg dengang havde haft muligheden for at dele mine interesser og mit arbejde på den måde, som det nu bliver muligt at gøre i det grå pakhus. Nu vil der endelig være et sted, hvor der er lidt højere til loftet, hvor unge kreative sjæle kan søge tilflugt fra hverdagens motorvej og misforståelser, og hvor man kan gå på opdagelse i sig selv og hinandens universer. Jeg håber og tror, at det kan blive lige præcis det fysiske og sociale rum, jeg selv savnede, da jeg var yngre, dengang jeg mødte huset for første gang. Hvad selve huset angår, startede det hele som en drømmende forelskelse. Jeg var 13 år og brugte meget af min tid på at strejfe rundt i kvarteret og smugryge cigaretter med min bedste veninde. En dag havnede vi midt på Teglgårdsgrunden, der dengang havde noget temmelig trøstesløst og forladt over sig. Omgivet af faldefærdige garager, byggematerialer og nedslidt asfalt, tronede huset med sin graffitibeklædte facade, sine smadrede ruder og sin brutale mægtighed. Første gang jeg var indenfor, havde jeg svært ved at tro mine egne øjne. Selvom huset stod tomt, var min oplevelse alt andet end det. Det var som at træde ind i en anden verden. I deres mystiske og mægtige tavshed skreg de tomme rum efter at blive udfyldt med eventyr. Blandt endeløse rækker af velklippede hække, hvidmalede husmure og nypudsede vinduer, havde jeg endelig fundet et sted, hvor der var plads, og jeg havde tænkt mig at gøre krav på den plads. Første gang jeg gjorde politikerne opmærksom på mine ambitioner, var gennem stiftelsen af og mit engagement i Gentofte Ungeråd. Vi var en gruppe lokale unge, der ønskede indflydelse og aktiviteter for de unge i kommunen, og vi havde forskellige drømme og idéer. For mig var det centralt at etablere det, jeg dengang kaldte et ungdomshus. Et sted, hvor unge kunne mødes og være sig selv, alene eller med hinanden. Dengang i 2003 var hverken tiden eller jeg selv moden til at føre projektet ud i livet. Men de første frø var blevet sået til senere spiren. I 2010 sendte jeg en mail til kommunen, hvor jeg beskrev mit ønske om at bruge huset til kreativ udfoldelse. Jeg håbede selvfølgelig på det bedste, men jeg havde slet ikke regnet med, hvor hurtigt det pludselig skulle gå. Jeg fik kontakt til Anne-Mette Krabbe fra kommunen, og så kom der fart på. Og hun har for øvrigt været en fantastisk og uundværlig ven og samarbejdspartner under hele forløbet. I fællesskab formulerede vi ideen om at invitere unge lokale kunstnere til at lave en udstilling i pakhusets rå og uspolerede rammer. I løbet af bare 5 uger havde vi banket en udstilling op af jorden, med et par 20 udstillende kunstnere, 500 besøgende og en fuldkommen fantastisk energi. Nu begyndte ideen langt om længe at blive til virkelighed. Der blev afholdt endnu en udstilling året efter, og efterhånden havde både de unge kunstnere og den lokale offentlighed fået øjnene op for det potentiale, der gemte sig bag de tilskårede vinduer. Siden da har vi langsomt, men sikkert bevæget os i retning af at få lov at bruge huset til at åbne kreative værksteder. I dag er det svært at forstå, at det, der dengang virkede som en vild og vanvittig drøm, i dag er blevet en realitet. Nu er det officielt, at huset skal bruges til at åbne kreative værksteder for unge kunstnere. Om meget kort tid står stueetagen klar til brug, og med tiden bliver det forhåbentlig muligt at bruge endnu flere af husets mange etager og kvadratmeter. Det, jeg drømte om, er nu blevet til virkelighed, og jeg er stolt af i dag at kunne fortælle den her historie, og være med til at tilbyde de unge det, jeg selv ville ønske, at jeg havde haft. Jeg glæder mig til at se huset blomstre med aktiviteter og liv, udstillinger og projekter, værksteder og laboratorier.
Jeg håber på, at det bliver et sted, hvor det vil vrimle med kreative mennesker og idéer, og hvor man kan få hjælp og inspiration til at udvikle sine kunstneriske projekter og være en del af det sociale og kreative fællesskab blandt brugerne i pakhuset. Med min historie kan jeg ikke undgå at føle, at det er mit hus. Og jeg håber, det er en følelse, jeg kan give videre til de kommende medlemmer af flokken. Nu er det vores hus, og vi skal bruge det og passe på det, som var det vores eget.